Her på alteret i kirken, der ligger Bibelen. Det er jo vigtigt med ordet, beretningerne, alt det, man kan høre om Gud, så man kan høre det og forstå det osv. Men så her ved alteret, der er altid noget at se på også. Der er noget for øjnene ved et alter også. For det meste så er det jo et billede, et maleri. Men her i Kristkirken, der har vi den her store statue. En tredimensionel fremstilling af Gud. Og det er jo noget ganske særligt. Det gør, at det her simpelthen er et ganske særligt sted at være. For statuen her, den taler meget, meget stærkt, synes jeg. Den er jo, hvad skal vi sige, en død ting. Men på en måde, så viser den meget godt noget helt særligt ved Jesus. Og det er, at Jesus er levende. Han er sprællevende. Han døde jo godt nok, men det var altså kun i ret kort tid, han var død. Han er fuldstændig levende. Og han kan møde os her i dag. Og han kan møde hver eneste menneske. Det er derfor, der er så god plads her foran. Fordi at der kan man møde ham. Det er meget, meget underligt. Men Gud kan tale til os. Nøjagtigt ligesom det ene menneske taler med det andet. Man kan være sammen med Gud. Man kan opleve en nærhed med Gud. Det giver mig simpelthen en værdi og en glæde i hjertet, som bærer mig hver eneste dag. Jeg er simpelthen så glad for det. Prøv at tænke, hvis man ikke kendte Jesus. Og sådan gik rundt og spekulerede lidt og fumlede lidt rundt i nogle forskellige religioner, men sådan dybest set egentlig tænkte, at kan vide, hvorfor jeg egentlig er her. Det er da et mærkeligt liv. Hvad skal jeg egentlig her? Hvad er målet med det hele? Ikke også? Og så møder man Jesus, og så siger man, nøj! Jeg er så vigtig for Gud, at han simpelthen selv kommer for at redde mig ud af alt det, der er dårligt og ondt. Og for at jeg skal få et evigt liv og syndernes forladelse. Det er fuldstændig fantastisk. Faktisk så var det sådan, at kunstneren, han fik til opgave at lave en fremstilling af Jesus, sådan som han virkelig er. Ikke bare sådan noget, han gjorde, altså at han helbreder nogen, eller giver mad til nogen, eller prædiker, eller sådan noget lignende. Prøv at finde hans væsen. Kunstneren, han hed Thorvaldsen. Han havde formet en model i ler af en person, der stod sådan her. Sådan fuldstændig vendt op imod Gud. Altså Gud er det vigtigste og parat til at modtage alt muligt fra Gud. Ikke også? Sådan der. Og så tænkte han, nu er den der. Så gik han hjem. Og så skete der noget om natten. Da han kom tilbage næste morgen, der var der sket noget med leret. Leret var lidt blødt. Så armene var sunket og hovedet var sunket i løbet af natten. Så det var sådan en figur her, han så. Og så sagde han, der er den. Sådan er Kristus. Når man ser nye mennesker, der kommer her ind i kirken for første gang, så går de for det meste kun så lige et par skridt, og så standser de, og så siger de, nøj, for der står Jesus jo. Og her, der kan man virkelig se præcis, hvordan han er. Jeg kender til mange, som er meget glade over, at han står med udbredte hænder og siger, du er bare velkommen her hos mig. Han breder hænderne ud. Det er jo ikke sådan, at han står sådan her, vel? Men han breder hænderne ud. Men man bliver på en eller anden måde... Der får man den naturlige størrelse, kan man sige. Det hjælper statuen også med at give. Det synes jeg så, det er, jeg får nok. Man har lyst til at knæle ned, ikke også? Over for Gud, der må man lige sætte sig selv lidt på pause, og så må man godt lige høre efter og bøje sig for ham. Mennesker, der har lidelse i deres liv, eller måske døden, der nærmer sig osv., dem taler statuen også til, og fortæller dem, at... Ja, det her, han fortæller ikke, at det i virkeligheden ikke gør noget. Det er slet ikke det. Han fortæller, at lidelsen og døden, det er altså ikke det sidste. Og du er velkommen heroppe hos ham, der har prøvet det hele, og har grædt og lidt,